Okay venner, vi starter lige med opvarmning, og så slutter vi af med kamp til sidst. Det er mega fedt at være træner for de her børn, fordi at man kan se, at de har brug for nogle særlige behov. Og jeg elsker bare børn med særlige behov. Jeg plejer at kalde det superkræfter. Vi har superkræfter på grund af, at vi har ADHD og autisme på holdet, og det gør, at vi kan nogle andre ting end andre folk. Du får ekstra hjælp, de har ekstra tålmodighed. For eksempel hvis man bliver sur, eller hvis man ikke kan finde ud af det, så prøver man igen. Dream Team, hvad går det ud på? Det går ud på, at det er en drøm, og så er det en team. Dream Team er et fodboldhold for børn med diagnoser og særlige behov. Det er børn eller spillere, som ofte har en historik med nogle nederlag, hvor de har slået sig på andre fællesskaber, hvor rammerne ikke har været ligesom dem, vi skaber her. Vi har omkring 12 nationaliteter på holdet. Det vil sige, at vi har børn med forskellige kulturer. Det er børn, der fungerer sammen, uanset hvor man kommer fra. Det er bare rigtig meget fedt at bare spille med mine venner. Det er bare det bedste. Vi er herude i dag, fordi vi har hørt, at I har et fantastisk hold. Så har jeg jo hørt, at I har sagt ja til at komme ind forbi os til en lille rundtur ind i parken på et tidspunkt. Og se det danske nationalstadion, hvor FCK har hjemmebane. Har I lyst til det? Ja! I har glædet jer til at komme ind og se vores hjemmebane? Ja! I kan godt huske, at vi var ude og besøge jer, ikke? Og se, hvor gode I var til fodbold. Og når vi har de store kampe, så er det her busserne med spillerne, de kommer. Og her kommer fans normalt aldrig. Og der er faktisk hele 38.000 røde sæder. Og når FCK kommer ud, så er det vores egen bænk herover. Nu er vi så mange, så vi skal jo selvfølgelig også lige ned og se omklædningsrummene og så videre. En stor gruppe. Er I med? Kommer du lige her på? Har vi alle sammen med? Så går I bare ind her til venstre. Det er vores omklædningsrum. Wow! Hvad er det der? Wow! Vi skal binde sammen! Og stop! Nej! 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 Nej!
Det må være dig. Må vi tage dem med hjem? Man skal jo altid lytte også til træneren. Men lige nu, så synes jeg faktisk, at der er en anden, I lige skal lytte til. Han kommer her. Hej Dream Team! Har vi det godt? Yes. Det er jo sådan, at mit navn det er Jakob, og jeg er cheftræner i FC København. Så jeg tænkte på, skal vi ikke klæde om, komme op på banen, og så se om vi kan øve os en lille smule. Så prøver vi at høre efter nu her alle sammen, ikke? Fordi nu har jeg hørt rigtig meget om Dream Team. Og nu laver vi lige 3 regler. Regel nummer 1. Det skal være sjovt. Er I med? Ja. Regel nummer 2. Så er en god holdkammerat. Ja. Er du klar? Ja. Regel nummer 3. Skal vi gøre vores bedste. Ja. Okay, og venner, er vi klar? Ja! Du må godt køre musik nu. Hvem er vi? Nå, prøv at høre her, alle sammen. I bliver lige nødt til at vende jer om og så kigge på mig. Fordi det er sådan, når man er Dream Team, ikke? Så bliver det lidt for nemt at spille mod sig selv. Så vi har faktisk nogle spillere, der står derude, som vi lige skal se, om vi kan lære at spille lidt fodbold. Er I klar til at møde dem? Ja. Ja. Kan vi få dem ind? Er I klar, eller hvad, venner? Du har ikke benskinner på. Ja, du har ikke. Så. Ready? Er I klar? Øj, er du sindssygt fod? Frisbak, dommer! Haha, kendt for helvede. Jo, den er svær at se. Øj, mål! Du, din snyder. Ja, Max, sådan. Første tackling jeg har set dig lave i år. Hey! Kom on, nu! Løb! Du har brændt døre, Max. Godt brændt det der. Hej, dommer. Hej, Elias. Hvor er du guldkoge? Den ligger hernede. Vil du låne det? Kom så, Elias. Kom så. Ej! Kom så. Mac, jeg har ham på bagerste.
Elias! Ej, der er hjørne derude, ven. Der er hjørne. Vi skal først have et hjørne. Bare lad ham. Kom. Det er snyd! Dommer, de snyder! Han filmer, dommer, han filmer! Film! Er du okay? Ej, det er film. Film. Nikolaj, hvor er din jubelscene? Okay, sådan der! Skuespil! Ja. Vi gjorde, hvad vi kunne, men det var bare ikke godt nok i dag. Og på afbrænder. Hvad tænker du om det? Ja, det er hvad der sker. Men en god målmand, de har nede, ikke? Jeg synes også, de havde en del markspillere. Jeg synes, det var svært at komme forbi, men det var en svær kamp. Det går altid ondt at tabe, men i dag føles det lidt for. Hvor god kort fik du af Ken Hansen? Ja, det er jo alt var det gamle. Alt som det plejer. Niveauet er svingende for os begge to, så den var lidt hård, men der har jeg fået et par før jeg er kendt, så intet nyt under solen. Det er vildt, at jeg tror på FCK. Så vi har lavet en celebration til min storebror, og det er sådan en her hjerte. Hvordan var det at vinde over FCK? Jeg synes, det var fedt. Ordentlig skide god. Og skal få band 10 ud af 10. Det er godt. Hvordan var det at spille mod FCK inde i parken? Sej. Skulle jeg have træk. Hvad tænkte du, da du så, at I skulle spille mod Delaney og Madsen og Elinussi og alle sammen? Så blev jeg lidt chok at spille mod FCK. Jeg blev meget overrasket, jeg fik tårer her. Nu kan jeg faktisk smågræde. Hvordan var det at spille sådan en kamp og give dem den her overraskelse? De vidste jo ikke, hvad de skulle. Nej, det er jo også kæmpe stort. Altså, også fordi de har en forventning om at blive vist rundt og se lidt forskellige ting, men at de også kan få lov til at spille og få deres eget tøj og støvler. Det synes jeg er mega fedt. Jeg tror lige, de skulle se, hvem sådan det var, der kom ind. Så var de meget glade, så det gør os også glad, selvfølgelig. Jeg bliver glad i hjertet. Altså noget her. Jeg synes, det er fantastisk at kunne give lidt tilbage til dem, der har lidt sværere end os, så det var fantastisk. Med sin alternative arbejdsdag, hvordan var den for dig? Fremragende. Fantastisk, det må man bare sige. Det er sådan noget, der giver mening for os alle sammen, og hvor FC København i dag jo ikke bare handler om at vinde nogle fodboldkampe eller sparke bolden i kassen, men helheden i det. Ikke? Fedt at se alle smilene, ikke? Og jubelscenerne og stoltheden over at sparke bolden ind i kassen, ikke? Så det var bare fantastisk. Jeg tror ikke, de kommer til at sove i nat. Heller ikke os andre.